Jo. Hej og velkommen til Kendes Teknik. Ja, der er sket store ting i denne her uge. Der er kommet et nyt produkt fra Aqara, som jeg nævnte i en short, jeg lavede også. Og det synes jeg, at vi skal kaste os ud og kigge på med det samme. Og jeg skal lige indskyde her, at produktet her, det er sendt til mig fra Aqara. Det vil sige, at jeg har ikke købt det selv. Men de har ikke nogen indflydelse på mit review her, eller gennemgang af kameraet. Den ser sådan her ud, kassen. Det er en Camera Hub G5 Pro PoE. Så det vil sige, at den kan trække strøm via netværket. Og de kalder det jo en hub, og det er fordi indbygget i den, der har de lagt sådan en her. Altså en M3 hub. Den er indbygget i denne her, så man kan faktisk undvære denne her, hvis man bare vil bruge den her. Den er også godkendt til udendørsbrug, og de skriver herover, som på alle andre af deres kameraer, hvad de kan. Der er Zigbee og Thread, Hub i, ikke? Der er Full Color Night Vision. Det snakker vi lige om lidt mere. Og så er der PoE eller USB-C powered. Fuldt krypteret. Og man kan lave detektion lokalt, det vil sige, at den ikke er afhængig af en cloud. Og der er en HomeKit-kompatibilitet IP65, og det betyder jo, at den kan hænge udenfor også. Ikke i sådan helt blottet, den skal hænge under et udhæng, men den kan hænge udenfor. Og stor kvalitet på billedet, skriver de også. Det ville jo være andet fjollet andet, hvis de skrev det. Men Full Color Night Vision, ja, på IFA sidste år, der var der rigtig mange, der tilbød de her Full Color Night Vision. Det var det helt store nye på det her overvågningskamera, og der var flere stande, der havde sådan en bås, hvor der hang et billede uden for en lille kabine, og så kunne man gå ind i kabinen, så var der bælragende mørkt, altså der var ingen lys overhovedet. Øjnene kunne intet opfange. Men kameraet der, det opfangede det alligevel. Man kunne tydeligt se også farver på skærmen udenfor. Meget spændende. Og nu begynder vi altså at se de her produkter også sådan in real life. Masser af de andre producenter havde dem her, der var Eufy og ja, alt muligt andet. Så nu får vi et tilbud fra Aqara, hvor de siger, de kan det samme. Og det skal vi selvfølgelig også nok teste. Men vi prøver lige at pakke den her op. Og jeg har ødelagt min fine kniv, så nu har jeg denne her i stedet for. Og tak for det, men Claus, men jeg var så glad for den grønne der, for den forsvandt jo bare på grund af green screen. Men når jeg nu ødelægger den, så må jeg jo en ende. Der var lidt lektyre, så er der lidt mere lektyre, så er der selve kameraet her. Og lidt mere hernede i bunden, så vi kan få det ud også. Eller sådan der. Sådan der. Og kameraet der. Og det er en... der er gods i. Det er lækkert. Som sagt, det her det er PoE-udgaven. Og det vil sige, at vi har en lille netværksledning, der stikker ud her. Og den går ind her i bunden. Og det er også herinde, vi har USB-C-stikket. Så det er jo derfor også, at altså, men den er ikke, skal vi sige, sådan til fri eksponering ude i det store frie. Så har vi en sjov ting her. Det ligner jo en mønt, men det er så til at tage klappen af her. Og så er der, så du kan lave en i hvert fald vandmodstandsdygtig netværksforbindelse. En lille pakning her. Så man stikker simpelthen sit almindelige netværkskabel ind der, og sætter pakningen på her. Og så sætter man det her rundt om netværkskablet fra den anden ende, og så strammer man det hele sammen her, og så har man en vandtæt, eller i hvert fald vandmodstandsdygtig forbindelse. Og så er der selvfølgelig et par skruer med lidt ravbloks. Det er meget fint. Der er gods i det her kamera. Foden her kan man vinkle i flere positioner, og den kan drejes, og den kan både hænges skal vi sige, med den her opad, og den kan også stilles som sådan der. Der er en lille skrue her, så man kan tage bunden fra. Det må jeg lige prøve. Jeg kan godt lige se, hvad der er nede under den bund der.
Og vi prøver lige at skrue den her fri. Og den er også beskyttet af lidt gummi, den her, sådan at den ikke ruster. Sådan der. Så går vi for den her af. Godt nok. Så man sætter skruen i den her, og så slider man den her på og lige fæstner den med skruen. Det er jo meget fint, så behøver man ikke at stå her med et stort tungt kamera og mosle det på plads oppe i under taget, eller hvor man nu vil. Man kan bare sætte den her på, og så lige skrue bunden fast der. Denne her, lad os se, hvor lang er kabelpisken her. Ja, altså, det kan jo nå igennem en mur, hvis den muren er lige bagved. Eller så må man lave samling udenfor, eller op under beklædning af udhænget. Problemet er jo, at man vil jo som tyv kunne gå hen bare og koble det herfra, hvis man kan komme til det, uden at man kan se det på kameraet. Den kan tages fra her, hvis man er indbrudstyv. Og det er jo selvfølgelig lidt et problem. Jeg ved ikke, om man skulle have haft en længere pisk eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Hvordan man lige skulle løse det. Lad os prøve at åbne bagsiden af den og se, hvad der er herinde. Jeg ved det jo egentlig godt, men gør vi det alligevel. Sådan der. Og herinde har vi vores QR-koder, der er til HomeKit, og der er til Aqara selv. Og så er der en reset-knap. Og reset-knappen, det er lidt primitivt. Der er jo hul ind i plastikken her, så de har sat et lille stykke film henover, for at den skulle være vandmodstandsdygtig. Ja, det kunne man nok have gjort smartere. Men det er også dyrere selvfølgelig. Det er fint, det der. Det vil jo alligevel være beskyttet ind under denne her. Men jeg synes godt nok, det alligevel er en voldsom klap for noget så simpelt som QR-koder. Nå. Hvad har vi foran? Jamen, der er en lysgiver, og så er der et kamera, ultralydssensor, den der. Lad os prøve at se, hvad der står her. Og det er altså skrevet i nærmest 2-punktskrift, så det er jo fuldstændig ubrugeligt, det her. Nå. Jamen, det var det. Lad os prøve at se, om vi kan finde noget guide her. Lad os kigge over på vores side her, vi kommer ind på. Der er forskellige FAQ'er her med alle mulige oplysninger. Så er der user manual. Lad os prøve at preview den. Nu skal vi lige gøre lidt større. Ja, det er en PIR-sensor, den der. Og lys der selvfølgelig. Der er også en mikrofon indbygget. Og så er der en lampe, der indikerer, om den optager eller ej. Meget, meget fornemt. Og her beskriver de her med, hvordan du sætter den op med bundbeslaget der, og du samler. Okay, det er faktisk modsat det, jeg har gjort. Det er meget interessant. Ja. Men det er godt, man har en vejledning, så man kan læse sig til det en gang imellem. Lad os prøve at sætte dyret til, og lad os se, hvad der sker. Godt. Så vi vipper lidt den her op, så vi kan se kameraet forfra, og så sætter vi noget netværk og strøm til. Så er der kommet noget strøm på, og den er klar til at starte op. Den blinker gult. Jeg starter min app op herover. Sådan der. Så er vi klar. Den blinker gult, og vi har startet vores app, og vi går op og trykker på plus for at add accessory. Se om der dukker noget op. Der dukker faktisk en Camera Hub G5 Pro op, og det er jo lige præcis den, der står der, så vi prøver at tilføje den. Så vil den gerne scanne den QR-kode, der er der. Sådan der. Acceptere. Det gør vi så. Så skal vi give den et navn og et rum. Tak skal du have. Trykker next. Den får et camera card, og ikonen er der også fin. Og vi tilføjer kartet til homepage-bordet. Done. Og nu kan vi så se allerede nu, hvad den optager. Den optager lige op i mine lamper.
Sæt den til at optage over herover. Jeg kan se, der er ikke meget forsinkelse på appen til kameraet. Så hvad har vi ellers herinde? Jamen, der er forskellige aktiveringer. Der er persondetektion, der er lingering detection, det vil sige folk, der opholder sig i området ud over en bestemt tilladelse. Så er der noget AE sound detection, dyre detection, og hvis man sætter noget foran linsen. Jeg ved ikke lige, hvorfor netværket forsvandt. Det må vi lige prøve at finde ud af. Hvad siger den her? Hvad har vi? Device settings. Der. Herinde. Der er noget vehicle management, face management, detection settings, camera settings. Ja, TSP LAN preview. Og det er jo fordi, den også kan sende sin strøm som en RTSP-strøm, så man kan få det ind i alle mulige andre systemer. Lad os prøve at se på camera settings. Turn off indicator light. Ja, det er så den der lille diode, der er her i midten, og det er måske meget godt at få den fjernet. Videoindstillinger. Og der kan vi jo sige, hvordan den er monteret. Så hvis den er sådan der, upside down. Så man kan ikke montere den sideværts. Display detection box. Og det er jo selvfølgelig, hvis der er bevægelse, så vil den lave sådan en lille firkant rundt om den opdager. Og vi kan også slå lydoptagelse fra. Det er der nogen, der bliver nødt til på grund af lovgivning. Og den kan lave timelapse videoer. Og hernede kan vi sætte power frequency. Det er faktisk meget cool. Fordi selvfølgelig har vi i Danmark 50 Hz, men det er ikke alle kameraer, du kan sætte det på. Så kører de 60 Hz, og så får man sådan noget mærkeligt, sådan lidt flydende billede. Det ser forfærdeligt ud. Detection settings, jamen der har vi face, og vi har vehicle, og vi har person, lingering. Sæt den på og se, hvad den siger. Der kan vi få sendt lingering-beskeder som push-beskeder. Vi kan optage cloud. Man kan sige, hvor lang tid folk skal være der, for at de bliver betragtet som lingering. Ja, det er jo fint nok. Og man kan også sætte detection sensitivity, hvilke perioder den skal detektere det på, og selvfølgelig, hvor tit den skal sende beskeden. Face management, jamen, så kan vi tilføje faces. Vehicle management, det er jo så en beta-udgave, så her vil vi kunne se, hvis der var biler allerede, og man kan putte dem ind i grupper. Self-healing mode. Så har vi sådan nogle lidt mere specielle ting. Vi har en anti-theft lock, som gør, at hvis du stjæler kameraet og løber med det, jamen så kan du ikke tilslutte det til andre ting. Det er jo faktisk meget cool. Det vil sige, at den er eksklusiv til dig. Det betyder så også, at hvis du en dag ønsker at sælge det, så skal du lige huske at fjerne det igen. Så har vi noget Home Guardian Cloud Recording, og der kan vi få lov til at bruge Aqaras Cloud i en prøveperiode. Her kan vi se, hvad der er muligheder. Local Storage, 90 dage på Home Guardian, og så videre, og så videre, og så videre. Den er fuldt krypteret. Det vil sige, at du behøver ikke at være nervøs for, at andre kan hente dine optagelser. Det er jo altid det, man kan være lidt bekymret for, når du ryger ud til en cloud. Der er også local storage, og her kan vi se, at i kameraet har vi 6,7 gigabyte. Så har vi NAS. Det er jo meget cool. Så vi kan faktisk få lov til at gemme ned på en NAS i stedet for, så vi ikke er afhængige af den memory, der er indbygget i det her. Det er ret fint. Så kan vi expose det til Matter, og vi har en Aqara Matter Controller, som jo er den her, og den kan bruges som Matter Hub for alt muligt andet. Vi kan også bare melde den til andre Matter-systemer. Det er derfor, der er to Expose to Matter eller Aqara Matter Controller. Og det er jo netop det, der er lidt sjovt ved den her, det er, at du har altså begge muligheder. Du har en hel hop indbygget i denne her. En ting, jeg måske vil sige, det er lidt mærkeligt, at et udendørskamera skal styre ens hjemmeautomatisering. For hvis den bliver stjålet, det kan godt være, at der ikke er nogen, der kan bruge den andet sted, men de kan så trods alt løbe med den. Så jeg vil måske sige, at det er jo lækkert, det er med, men jeg er ikke sikker på, hvad brugsscenariet skulle være. Det undrer mig lidt. Jeg synes, det er fantastisk, at de bygger det hele ind i. Det er slet ikke det. Så man kan jo købe det der, og så starte med det, og så har man alt det andet med også.
Fordi hvis du ikke har en M3-hopper og ikke har matter og alt det her, jamen så har du allerede nu det hele styret den her, og så kobler alt op til den igennem Zigbee eller matter eller lignende. Det er jo rigtig godt, men at have det siddende udendørs kamera, det virker lidt underligt. Man vil helst have sin hop så centralt i huset som muligt, sådan at så få routers skal bruges på vej hen til hoppen. Ja, lidt spøjst. Men vi har alle de her ting indstillet inde i kameraet, og vi har måske også noget firmware-opdatering. Firmware-update, lad os se der. Checking update. Der var faktisk en update available. Det sætter vi den i gang med. Og det står den så bare at gøre i baggrunden, mens vi snakker videre. For en af de ting, som jeg synes måske er allermest interessant at få testet her, det er det her i mørke. Altså optagelse i total mørke. Det skulle altså være med farver og det hele, og det virker ubegribeligt, at man kan det. Selv hvis du har erfaring med en night vision kikkert, som man bruger i forsvaret, så er det jo altså monokromt. Det er sjældent i farver. I hvert fald ikke dem, jeg har prøvet. Det er så også en del år siden. Men lad os prøve at se, når den her den kan komme i fuld mørke. Den er kommet 21% igennem opdateringen, så vi vender bare tilbage, når den er færdig. Så blev den opdateret, og der var en del interessante opdateringer, blandt andet sådan noget med Home Assistant, Matter-integration og så videre. Så vi har stadigvæk et fint billede her, kan vi se, og vi prøver at sætte. Kan vi se, det er ikke meget forsinkelse, der er på her. Det er meget, meget fint. Den her, den kan jo selvfølgelig køre som sig selv. Det er jo absolut det, der er fordelen ved, at man har alt det her indbygget i. Så man kan sætte det op, og så kan den være centralen for hele hytten. Men lad os prøve at sætte den ind i Home Assistant. Prøv jeg lige at tage stikket fra, og så prøv jeg lige at samle det på den måde, som de gerne vil have, at man gør det. Så det er jo interessant. Alle mine netværkskabler er såkaldt snag-free, det vil sige, når man trækker kablet bagud, så sidder der sådan en beskyttelseskappe her, sådan at det ikke sætter sig i klemme. Den bliver jeg nok nødt til desværre at klippe af på det her kabel. Så er den klippet af. Så nu er den ikke snagless eller snag-free. Og vi har den her, vi skal den her igennem. Der er udskæringer hernede, som passer til netværkstiksen nogenlunde. Sådan der, så kom den faktisk igennem, som den skulle. Så kan vi sætte. Så nu kan vi skrue den her fast. Tager den her på først. Sådan der. Så kører vi kappen ned her. Sådan der. Og twist. Og så er den låst. Så nu er den her i hvert fald modstandsdygtig, og nu sætter vi så proppen her rundt om netværkskabler. Sådan der. Så er den også i hvert fald vandmodstandsdygtig. Og så er det monteret. Lad os prøve at få den her ind i Home Assistant, som sagt. Der er sørme dukker noget op hernede. Der er et nyt device, der er opdaget. Det er faktisk igennem vores HomeKit. Så vi tilføjer den, og så skal vi bruge vores parringskode. Og det er jo selvfølgelig vores HomeKit parringskode. Så spørger den, hvilket område der er i. Ja, lige nu der er det jo på kontoret. Sådan der. Så går vi ned under HomeKit Controller, og der har vi sørget med vores kamera Hub G5 Pro DC9C. Og her kan vi se, der er faktisk lidt mere forsinkelse, når det kører igennem Home Assistant. Det er ikke fordi det er meget. Der er noget. Det er faktisk meget fint ellers, synes jeg. Der er også noget motion sensor. Det er jo selvfølgelig den, der er indbygget i kameraet, som den har med. Og det er faktisk det, der er indbygget i kameraet. Men det virker i hvert fald fint igennem HomeKit-integrationen. Hernede har vi forskellige mutes. Der er kamera hop mute,
Og det ved jeg ikke, hvorfor der er 2 mutes. Det kan jo selvfølgelig være lyd, og det kan være mikrofonen, men det kunne da være meget rart, at den havde skrevet det i sensoren. Og pairing mode, Please add accessory. det betyder, at vi kan tilføje til vores G5 hub. Og jeg har faktisk en dør-vinduessensor fra Aqara, så lad os prøve at melde den ind til kameraet. Det er en meget cute lille enhed. Skal vi prøve at se her. Og en lille magnet, og jamen, den kender vi jo fra alle mulige andre måder at gøre det her på, men den er så lavet rund. Og der følger et lille sådan klistermærke, der er en erstatning til den eksisterende, så man kan pille den ned og sætte den op igen. Og inde i den, der har vi så et solidt fotobatteri. Den skulle altså kunne køre i mange år, den her. De siger 5 år. Altså, det er jo ikke til at måle. Vi må stole på dem. Sådan der. Så er den sat sammen. Skal vi prøve at sætte den her i pairing mode. Please add accessory. Og den der nede for at aktivere det. Kan man se, den står... Nej, det er godt nok svært. Den står og blinker meget, meget svagt. Kameraet blinker lilla for at være i paringsmode. Den dukker op på min mobiltelefon, så nu prøver jeg lige at scanne den ind her. Scan QR-kode. Den snuppede allerede den her nede. Og så man kan se, at nu kommer den faktisk ud og siger, skal jeg putte det i Google Home, eller skal jeg putte det i Aqara Home? Og selvfølgelig vil jeg jo bare putte det i Google Home i mit tilfælde, for jeg har Matter allerede kørende her. Men nu prøver jeg at putte det i Aqara Home. Welcome to add Matter device. Start accessing the network. Has your device been added to a third-party Matter ecosystem? Nej, det er en ny enhed. Der sker stille og roligt fremskridt her, ser det ud til. 5 minutes later. Så lykkes det at få vindues- og dørsensoren på. Det tager altså noget tid der. Vi kalder den bare vindues- og dørsensor. Done. Den kører på batteri. Og den er åben i øjeblikket. Prøver vi at lukke den. Og så er der en lille streg og en lille streg. De skal så passe sammen. Det er interessant. Den skriver ikke nogen ændring i tilstanden. Jeg siger bare, at den er åben. Nu siger den closed herude. Og skal vi prøve at tage dem fra hinanden? Super pålideligt virker det ikke til at være. Ja, altså udenbart så virker det faktisk som om det er opdateringen inde i appen, der simpelthen bare ikke virker. Den er i hvert fald sådan, at nu åbner jeg den her, siger den close og refresher den, så er den åben. Så altså det virker som om den er der egentlig, men visningen i appen er altså virkelig dårlig. Det må man sige. Nå. Men det ændrede ikke på, at den ikke dukkede op herinde. Og det er da selvfølgelig lidt ærgerligt. Det havde jeg håbet på, at den kunne altså oversætte mellem de to systemer. Fordi hvis jeg nu ikke havde Matter indbygget i min Home Assistant, jamen så kunne jeg gøre det på den måde. Jeg kan jo godt få enheden ind i Home Assistant som en Matter-enhed, men så gør jeg det jo så bare på Home Assistant eller Google Homes Matter-netværk. Så skal vi prøve at lave lidt mørke optagelser. Jeg har prøvet at fjerne de fleste lyskilder her, der ikke kommer fra lamperne. Og vi lige prøve. Og jeg har også en herover. Der er en lille diode, der blinker herover. Og en her. Der er mange dioder i det her lille kontor. Der er også en der. Så tror jeg faktisk, det hele er slukket.
Så lad os prøve at tage studielyset. Sådan der. Nu sidder jeg nærmest i total mørke. Der er meget, meget lidt lys herinde. Der er en lille smule fra Elgato-tastaturet. Se om det giver nogen forskel. Nej, det gør det ikke rigtigt. Så er der en lille smule fra mikrofonen her. Og så er der en lille smule fra en telefon, der står derovre. Og det er faktisk det. Ellers så er der billedravende mørkt. Og jeg kan ikke se ned til den anden ende af lokalet. Jeg ved, der er et billede derovre, fordi det kan jeg se. Og det er lige før vi kan se farverne på maleriet derovre. Vi kan i hvert fald godt se, at den green screen bag ved mig. Vi kan se, jeg vil lade mærke til med røralarmen deroppe, der blinkede. Vi kan se de brune lydpaneler på døren og på væggene. Så det er faktisk et rigtig imponerende billede der, det må jeg sige. Hvis jeg prøver at tage op her også. Ja, det er effektivt, det må man sige. Lad os prøve at se, hvis jeg løfter min hånd nu. Ja, der er en lille smule forsinkelse. Nu. Ja, en lille smule forsinkelse. Og man kan også se, hvis jeg bevæger mig, så bliver jeg sådan lidt tåget. Og der kan man jo så selvfølgelig overveje, om det så har nogen mening på et overvågningskamera at lave farver. Men det er altså nemmere at genkende folk i farver, end det er i sort-hvid. Vi tænder lyset igen. Alt i alt må man sige, at det her det er temmelig imponerende. Udover selvfølgelig, at det viser farver, så gør det faktisk også med en pæn framerate, må man sige. Det er fint, og det er jo det, vi har set fra mange af de andre kameraer, der også tilbyder en meget stor sensor og sådan noget, at de er altså rigtig gode til at opfange farverne på den nye generation af sensorer. Lad os prøve at opsummere lidt. Super lækker hop og kamera bygget sammen. De leger ikke godt sammen med alle Aqara, desværre. Der er jo selvfølgelig en begrænsning der. Hvis du har et rent Aqara hjem, jamen så er det oplagt det her. Meget, meget fin løsning. Hvis du har andet i dit hjem, jamen så integrerer det ind i det, både med Matter og Wi-Fi. Det er jo super lækkert. Det må man sige. Der er ikke så meget at snakke om der. Hvis man kører Matter på det, så skal man jo selvfølgelig også have Wi-Fi aktiveret, fordi der er ikke nok båndbredde til video via Thread. Det siger sig selv. Det er en meget, meget low power løsning at køre det. Jeg sad lige og kiggede lidt på strømforsyningen, eller strømforbruget, og det ligger på omkring 3,1 watt, og det ændrer sig ikke meget, når det bliver mørkt. Så om 3,5 watt via PoE, og jeg vil tro, at det er nogenlunde det samme via USB-C. Og det er jo noget, jeg kan se inde på min Switch, hvor meget den leverer. Det er noget, Unify leverer. Og det er jo det næste. Jeg har Unify overvågningssystemer, som jeg er meget glad for. Kameraerne, jamen, de kører stadigvæk, og dem har jeg ikke udskiftet i lang tid. Og det vil jo være fedt at få det her kamera ind i Unify-system. Unify accepterer ONVIF. Det her kamera understøtter ikke ONVIF. Understøtter ATSP, men ikke ONVIF. Det er jo selvfølgelig en mangel, kan man sige, men man må også sige, hvis du så kører det igennem HomeKit-integrationen ind til Home Assistant, jamen, så er du kommet langt. Den anden del, der er, det er jo, hvis du nu kører med Apples økosystem, jamen, så kan det integrere direkte med Secure Video ind til Apple. Og det er der ikke mange andre, der gør endnu. Så det er et kæmpe skridt fremad, det her, at du kan gøre det direkte ind i Apple. Så der er lidt på skyngerne og lidt på karusellerne. Jeg vil sige, til prisen er det et fantastisk lækkert kamera. Billederne er rigtig, rigtig fine. Der er selvfølgelig bedre derude, men de koster også mere. Man kan måske sige, at Reolinks absolut topkamera, det slår det her på billedkvalitet og på funktioner, fordi der er pan til zoom og sådan noget i. Men overordnet set, så den her måde at integrere i andet på, det fungerer rigtig fint. Plus du kan køre det i deres eget økosystem, Aqaras eget økosystem. Hvis du vil det, hvis du ikke vil have alt muligt andet stående, så kan den her gøre det. Der er indbygget en alarmfunktion i, der er indbygget backup til cloud. Man kan udvide det for en billig penge, $9 eller sådan noget, $10 for alle kameraer, eller $5 for et eller sådan noget om måneden. Så får du der 90 dage i skyen og masser af funktioner der.
Så alt i alt synes jeg, pakken er rigtig, rigtig lækker. Den koster omkring 1.500 kroner, 1.600 kroner i PoE-udgaven og 1.300-1.400 kroner i Wi-Fi-udgaven. Det er ikke, fordi der er den store forskel, andet end at jeg vil aldrig sætte et kamera op til overvågning på Wi-Fi. Det skal være på kablet netværk. Det var konklusionen. Jeg håber på, at det her overblik har givet dig en lille indblik i alle kameraets funktioner. Der er virkelig mange, det kan virkelig meget. Og kalde det kamera, ja, det er måske lidt en tilsnigelse, for det er også et kamera, men det har jo også den her M3 Hub indbygget i. Det var alt for mig for denne her gang. Jeg håber, du har nydt det. Jeg håber på, at du ser med næste gang selvfølgelig også. Tak til alle støtterne af kanalen. Der kommer en liste af alle dem, der har støttet kanalen med lidt økonomi her. Det er meget, meget påskyndet, så tusind tak for jeres hjælp. Du kan også støtte kanalen, og det behøver ikke at koste dig andet, end at du klikker på like på videoen, subscribe på kanalen og eventuelt trykker på klokken, så du får direkte besked, når der er nye videoer. Hvis du vil gå et skridt videre, så er alt støtte velkommen til kanalen, og det sender du på en MobilePay på det her nummer. Stort og småt, alt er velkommen. På forhånd tak for hjælpen der. Hvis du ikke kan lide at bruge MobilePay, eller du kommer fra udlandet, jamen så er det muligt at bruge PayPal, og det ryger samme sted hen, så der kommer linket her, og også alt det ryger direkte til småting til kanalen og drift af udstyr. Tak fordi du har kigget med. Pas godt på jer selv. Pas rigtig godt på hinanden. Hej igen.